Her vil jeg vise, hvordan man strikker en dobbelt halskant sammen og samtidig lukker maskerne af. Her har jeg porcelain damask sweater, hvor jeg har strikket masker op langs halskanten og strikket ribkanten til den ønskede højde. Nu skal jeg strikke de åbne masker fast til indersiden af halskanten. Det gør man ved først at samle masker op langs indersiden af halskanten, og derefter strikke dem sammen med de åbne masker fra ribkanten. Man kan også sagtens samle en maske op ad gangen og strikke dem sammen løbende. Uanset hvilken metode man vælger, så skal man være opmærksom på, at maskerne, der bliver strikket sammen, ligger lige over hinanden, så halskanten ikke bliver strikket skævt sammen. Det kan man gøre ved at sætte markører undervejs, som indikerer halvdelen eller en fjerdedel af maskerne. Jeg har samlet masker op langs indersiden af halskanten uden garnet i hver anden maske. Og jeg mangler lige de sidste masker. Man kan med fordel vælge en tyndere pind, end ribkanten er strikket på. Det kan gøre det lidt lettere at samle maskerne op. Maskerne her er blevet samlet op på den modsatte side af, hvor man strikkede maskerne op til halskanten, sådan så man får skjult opstrikningen, når man folder ribkanten sammen. Det vil altid stå i opskriften, hvor mange masker man skal strikke op. Jeg har halvt så mange masker på den inderste rundpind som på den yderste. Så jeg holder de 2 rundpinde sammen, så ribkanten bliver foldet på midten. Alle retmasker fra den yderste rundpind skal strikkes sammen med en maske, jeg har samlet op på den inderste rundpind. Og alle vrangmasker på den yderste rundpind skal strikkes vrang. Så det vil sige, at man strikker kun hver anden maske fra halskanten sammen med en maske samlet op langs opstrikningskanten. Det gør man for at give en løsere og mere fleksibel sammenstrikning. Jeg sætter en markør lige for at markere omgangsstarten, og så strikker jeg den forreste maske fra hver pind ret sammen. Sådan der. Nu har jeg en maske på højre pind til min aflukning, og så strikker jeg en vrang fra den yderste rundpind. Sådan der. Nu har jeg 2 masker på højre pind til aflukningen, så jeg løfter den bagerste maske over den forreste for at lukke af. Og så har jeg igen en maske på højre pind. Jeg strikker igen den forreste maske fra hver pind ret sammen. Sådan der. Så har jeg 2 masker på højre pind, så jeg trækker den bagerste over den forreste for at lukke af. Så strikker jeg en vrang fra den yderste rundpind. Og på højre pind løfter jeg den bagerste maske over den forreste for at lukke af. Jeg strikker de 2 forreste fra hver rundpind ret sammen. Og løfter den bagerste over den forreste på højre pind for at lukke af. Strikker en vrang. Og lukker af. Og sådan fortsætter man hele vejen rundt til alle masker er blevet strikket sammen og lukket af.